Dette er en video om matematisk modellering i temaet funktioner. Modellering tager udgangspunkt i virkeligheden, og dette er derfor dette emnes ud af hus aktivitet, og vil minde en del om et lille projekt. Men hvad er matematisk modellering så for noget? For at svare på det, inddrager jeg selveste matematikmanden, der på YouTube allerede har lavet en video, der forklarer processen. Det gør han således. Den matematiske modelleringsproces, den består af nogle faser, man skal igennem, og så har man ligesom sådan nogle objekter undervejs. Og det vil jeg lige gennemgå her med casen, at vi skal have bygget en eller anden hønsegård på et hus, vi måske har købt. Og det er jo altså det, der så er virkeligheden, ikke? At vi finder ud af, at vi har noget hegn, og vi vil gerne lave en hønsegård. Se, i det øjeblik, vi gør det, kan man sige, så begrænser vi sådan set virkeligheden, og nu har vi kun et virkelighedsudsnit. Og den proces, der ligger her, den kalder man ligesom problemformuleringen. Når det er gjort, så har vi jo et eller andet form for afgrænset udsnit af den her virkelighed, som vi skal bearbejde videre. Og det vi gør, når vi laver en matematisk model, er, at vi skal på en eller anden vis have puttet matematik på det. Det ved vi jo. Så vi er nødt til at tage vores virkelighedsudsnit, altså det, at vi skal have lavet et eller andet hønsegård osv., og så få det systematiseret. Fordi ellers er det ret svært at putte matematik på det. Så vi skal altså have lavet et system, og det gør man ved det, der hedder en systematisering. Så har vi vores system, og nu kan vi putte matematik på det, og det at putte matematik på, det kalder man at matematisere. Så der sker altså en matematisering her. Så har vi fået en eller anden form for matematisk model. Og nu skal modellen så generere nogle resultater. Man kan altså sige, at vi laver en form for analyse, matematisk analyse. Og det kan jo være, at vi løser nogle ligninger eller et eller andet. Så har vi de her resultater, og de er jo altså givet på matematikform. Det vil sige, her er der en graf, eller nogle tal, eller en geometrisk figur af en eller anden slags. Så inden vi ligesom kommer tilbage til virkeligheden, så skal vi ske en eller anden form for oversættelse. Det vil sige en eller anden form for tolkning. Og så har vi en eller anden handling og erkendelse. Det kan være, at nu kan vi bygge vores hønsegård. Det kan også være, at vi har erkendt, at det kan ikke lade sig gøre at bygge den, eller et eller andet. Ikke? Og så kan man sige, så ryger vi tilbage til virkeligheden. Det kan være, at vi må køre modellen igen. Så her sker der altså en eller anden form for refleksion. Hvor vi overvejer, nå, hvad skal vi så gøre nu i forhold til vores virkelighed? Skal vi køre modellen igen, eller er vi færdige? Se, nu skal vi prøve at gøre det en lille smule mere konkret i forhold til vores hønsegård. Så den her problemformulering, hvad er det? Jo, det er jo det der med, at vi skal have lavet vores hønsegård, og vi vil gerne lave den størst muligt med 20 meter hegn. Det er vores problemformulering. Så skal vi lave en eller anden form for systematisering. Det vil sige, nu begynder vi at overveje, jamen størst muligt, det er nok noget med areal. Så vi skal have fat i noget med det. Og 20 meter hegn, det er ligesom noget med, hvis man sådan, det må være noget med omkredsen, ikke? Fordi hegnet kan man ligesom gå rundt og sætte op, så det vil være, hvor langt man går rundt om figuren. Det er jo det, der hedder omkredsen. Så vi skal også have fat på det begreb. Og heropfra, der fandt vi måske også ud af, at vi vil gerne sådan bygge den op af vores mur, sådan ind mod huset, ikke? Så får de også varme vinteren, de små høns. Hernede i systematiseringen, så har vi altså fat i det her, men det kan også være, at vi skulle lave en tegning. Så vi har sådan en grov idé om, hvordan det her kommer til at se ud. Her er altså muren, og her er vores hønsegård. Her indgår hønsen. Ikke? Og det er det her, ja, vi skal gøre størst muligt i vores 20 meter hegn. Så nu har vi altså fået systematiseret den her virkelighed, og det ser ud som om allerede nu måske, at man kunne få noget matematik på det her. Så det gør vi så hernede i matematiseringen. Så jeg tegner lige figuren igen, fordi så vil vi indføre nogle symboler, nemlig et eller andet. Hvis vi nu kalder den her for bredden, den her for længden, så har vi altså x for bredden, det her må også være x. Og så har vi, kan vi kalde det y for længden, kan vi bare sige. Så nu har vi pludselig fået noget matematik på det her, og det var netop velegnet til det, fordi vi har fået noget figur på, og vi ved, hvad vi skal have fat i. Så vi kan allerede skrive nu her også, da vi har 20 meter hegn, så kan vi formulere omkredsen, for det er den side plus den side plus den side. Ikke? Så vi ved, at x plus y plus x hernede, det giver 20. Og vi ved også, at arealet, det skulle være størst muligt, så vi skal have fat på et eller andet areal. Og vi ved godt, hvordan man beregner arealer af rektangler. Det er nemlig den ene side gange den anden side længde. Så det er x gange y. Så arealet
her, det er x gange y. Så, nu er der kommet matematik på tingene. Og det er altså den her proces, der hedder matematisering, at gå fra det her system, sådan, hvor vi skriver op, hvad vi skal bruge ting, og så til at få matematik på det. Og når vi er færdige med det, så har vi vores matematiske model. Og nu kan jeg lige skrive det lidt pænere. Og hvis vi lige kigger på det her, så står der x plus x, det er 2x, plus y er 20. Så denne her, den kan vi også skrive som 2x plus y lige med 20. Og hernede i arealet, se, hvis nu jeg gerne vil have arealet som en funktion af x, så skal jeg lave det, der hedder elimination af variabel. For her har jeg en variabel, der hedder y. Men den kan jeg jo få skrevet op ved hjælp af x, ud fra denne her sammenhæng, kan jeg indse. Fordi prøv at se her, hvis jeg isolerer y her, så får jeg jo altså y er lige med, ja, det kan jeg gøre ved at trække 2x fra og begge sider af lidestegnet. Så får jeg y er lige med 20 minus 2x. Det kan jeg så sætte ind hernede i arealfunktionen. Så får jeg altså mit areal. Det bliver lige med x gange y. Nå nej, x gange 20 minus 2x. Det skriver jeg lige op. X gange, og så må jeg hellere sætte en parentes, 20 minus 2x, for det er jo y. Sådan der. Og denne her funktion, som udtrykker arealet, den kan jeg så lige skrive lidt pænere. Nogle vil synes, den er meget pæn sådan her, fordi så kan man bruge nulreglen til at løse den og sådan noget, men lad os nu lige skrive den som et pænt polynomium ved at gange det her x ind i parentesen. Så ganger jeg nu x ind, så får jeg x gange 20, det er 20x, og ganger x her, så får jeg x gange minus 2x, det er minus x i anden, minus 2x i anden. Så jeg skriver den lige op ordentligt. Minus 2x i anden, og så bliver det plus 20x. Det er klart, det går en lille smule hurtigt her. Det er fordi filmen, så bliver den alt for lang. Prøv at regne det efter stille og roligt på et stykke papir. Så nu har jeg min model. Den ser simpelthen sådan her ud. Nu kan jeg lave en analyse. Og hvis jeg er ude på at lave hegnet størst muligt, så vil jeg differentiere min arealfunktion. Og det gør jeg også lige sådan lidt hurtigt. Så det bliver jo minus 4x plus 20. Sådan der. Og så vil jeg finde dens minimum eller maksimum. Og da jeg er ude på at maksimere mit areal, så håber jeg, at der er et maksimum. Så det første omgang, så sætter jeg a mærke af x lige 0. Det betyder, at minus 4x plus 20 er lige 0. Og det gør jeg altså ret hurtigt, men den har løsningen x lige 5. Prøv at se. Minus 4 gange 5, det er minus 20. Minus 20 plus 20, det er 0. Og da det er et første gradsprogram, har det kun én løsning. Så det er altså x lige 5. Og det er klart, at vi er nødt til at sikre os, at x lige med 5 rent faktisk er et maksimum. Og det kunne I jo se i forrige kapitel, hvad vi gjorde. Men x lige 5, det er vores modelresultat, og det er jo ikke ret meget med hønsegård at gøre. Så vi er nødt til at få det oversat, og det er jo lige præcis den tolkning, der sker her. Og x har vi jo der, det vil sige, at jeg kan jo sådan set lave min tolkning i form af en tegning. Fordi det jeg ved nu, det er simpelthen dimensionerne på min hønsegård. Den her side skal være 5. Det skal den der selvfølgelig også. Og denne her side, som hedder y, ja, den hedder jo, y var 20 minus 2x. Og hvis x er 5, så er det 20 minus 2 gange 5. Det er 20 minus 10, og det er 10. Så min hønsegård, den skal altså have de her dimensioner, for at arealet bliver størst muligt, når man har 20 meter hegn og skal bygge op ad en mur. Og dermed behøver jeg ikke køre modellen mere, for jeg er klar til at bygge, medmindre jeg har fundet et eller andet nyt undervejs. Så det var et lille eksempel på en matematisk modelleringsproces. Det lyder jo meget godt. Men hvad skal I bruge det til? I skal selv i gang med at modellere. Jeg har dog tilladt mig at afgrænse den del af virkeligheden, I må undersøge til udvikling. I skal altså finde en proces i udvikling og forsøge at beskrive, analysere og fortolke den med matematik.
Et eksempel på en udvikling kunne være totalprisen på en pose blandt selv slik. Det kunne være, at I er blevet enige om at købe. Og nu skal vurdere, hvor meget I kan få, og hvor mange penge I vil bruge på det. Hvordan kan beskrives ud fra en lineær funktion? Vi prøver. Vi lader totalprisen være lig med y, da det er den, vi er interesseret i at beskrive som funktion af, hvor meget slik vi får for. Dermed også sagt, at mængden af slik må være lig med x, da den varierer. Og for bedre at kunne overskue det, lader vi 1x være lig med 100 gram. Og lad os så sige, at en forretning tager 8 kroner per 100 gram slik, så vil det betyde, at stigningstallet a, også kaldet hældningskoefficienten, er lig 8, da prisen stiger med 8 kroner for hver 100 gram slik, vi køber. Det er de fleste forretninger bruger ret lette poser, så vi starter med en b, men er så tæt på 0, at den kan undlades. Det har været noget andet, hvis der var tale om tur i taxa, da de har et startgebyr. Sætter vi alle faktorerne ind i formen for en lineær funktion, y er lig a gange x plus b, får vi at y er lig 8 gange x plus 0. Det prøver vi nu at sætte ind i et koordinatsystem. I GeoGebra kan I skrive jeres formel ind direkte, og i Excel kan I gøre det ved at først at lave et sileben, og der så sætte det ind i en graf. Så beder I programmerne om en r i anden værdi for lineære funktioner, som ligger mellem 0 og 1, og fortæller, hvor tæt jeres udvikling er på at være fuldkommen lineær. 0, det er så langt fra, den kan komme, og 1 er så tæt på, det matematisk kan lade sig gøre. Hvis man har hentet tal fra virkeligheden, så vil den yderst sjældent blive lige 1. Den skal helst ligge på 0,9 eller derover, for at I kan validere jeres resultat. Det vil sige, at den virker virkelighedstro. Jeres opgave, den bliver selv at finde en udvikling og teste, om den udvikler sig lineært, ved at køre den igennem modelleringsprocessens trin, som beskrevet i matematikmandens video. I skal fremstille en videopræsentation af jeres udvikling og jeres modelleringsproces, f.eks. hvilke faktorer I har udvalgt, hvorfor, jeres funktion, grafen for den, dens er i anden værdi og jeres tolkning, som kunne indeholde en refleksion over, om I skulle have valgt andre, flere eller færre faktorer, om den er valid, altså virkelighedstro. Det er et krav, at alle skal være med i videoen, og med alle mener jeg den gruppe, som I kommer ud i, får jeg videre, I skal arbejde med det i klassen. Hvordan I laver den, det er op til jer. Det kan både være en filmet video eller et optaget screencast. Dog, så skal I lige komme forbi mig med jeres problemstilling, jeres udvikling, da den lige skal godkendes, inden I går i gang med arbejdet. Og til sidst, så skal I uploade den til klassens kanal på SkoleTube. Det kan I gøre fra jeres computer, men I kan også gøre det direkte fra SkoleTubes app i både Google Play Store eller App Store.